I den forbindelse, herr ligestillingsminister, tillad mig at tilføje, at på mit skolebesøg så jeg, at vi er på rette vej. Langt de fleste retter ind, går i takt og spiser med kniv og gaffel. Og alle elever har nu et gennemsnit på 12,3. Måske du ikke spørge med rundt der, men det var ja. Desuden er resultaterne ved at kunne ses. Langt de fleste skriver med, eller mere end 95% skriver med højre hånd.